Action. Goddag igen, og velkommen til Monko TV. Jeg er John, en gammel dansk tosset YouTuber, og jeg er fra Danmark, der ligger op her. I dag har Monko TV 5 års fødselsdag. Jeg har lavet 25 videoer eller sådan noget ting, så klokken er ved at være 4:30. Jeg tænker på simpelthen at begynde at lave noget aftensmad tidligt, så det her er simpelthen en Monko madskolevideo. Mit internet er sygt langsomt nu, så det var meget godt heldigt, at jeg nåede og fik uploadet alt det video inden. Ellers har det taget flere timer per video, jeg har ikke kunnet nå at uploade det her. Det var rigtig langsomt i morges. Den første video tog over en time og upload, og så begyndte mit internet at blive hurtigere, men nu er det blevet langsommere igen nu. Den der lille video har taget over en time at upload. Jeg har lige lægget og set et mere afsnit af det her The 100, den er rigtig spændende. Men klokken er 4:30 nu, og jeg tænker på i aften, jeg vil lave en video også, der hedder noget med tanker om Monko TV. Men det vil jeg gøre, så vil jeg lige tænke over, hvad jeg skal sige, og hvad jeg skal tænke over, men jeg har jo en YouTube-kanal. Jeg er blevet YouTuber på en eller anden måde, og jeg har jo en YouTube-kanal. Jeg er blevet YouTube-partner, og jeg forsker klampenge. Så jeg er jo jeg er en YouTuber nu, så jeg skal også tænke på, hvordan jeg skal udvikle min YouTube-kanal. Yes, men det vil jeg tænke over, hvad jeg skal lave næste video. Men jeg tænker mig at lave en hakkebøf af gris og opvarme en halv liter, så man koger nogle gris. Så ikke helt optaget, men jeg tror godt den virker. Men så den her holder sig fint til morgen. Jeg laver kun én. Jeg har jo, hvis jeg har lagt mærke til, jeg har et lille vægtproblem. Jeg er rigtig meget overvægtig, så yes, vi kan selvfølgelig også optage den her vej her. Jeg skal bare have vasket op her. Og jeg skal ikke det hele op, men jeg skal bruge min pande her. Jeg skal komme på vis og bruge panden. Men så er jeg simpelthen flere på træet, fordi jeg har jo lavet videoer sidste år, så tænkte jeg simpelthen bare for at få lavet varm mad nu. Og så må jeg lave resten af videoer i aften. Jeg har også på fritter, jeg kan lave til natmad. Jeg har en lille sæt cola og så en lille sæt chips, det kan jeg jo spise. Jeg har sigt i aften, men nu skal jeg jo have noget rigtig mad også. Og jeg har drukket to af de der 1,5 liters cola på to. Jeg tror jeg købte det i går. Jeg købte 2,5 liter. Det har jeg altså drukket, og jeg har drukket 1,5 liter i dag. Men jeg er jo ved at se del 7, så der optog med mit gamle JVC-videokamera. Men jeg er blevet mit internet mega langsomt, så stod og lånede 10 minutter eller sådan, så jeg kunne se. Jeg mangler at se del 7, og af mit danske, så mangler jeg det. Men jeg mangler jo 15 dage eller sådan. Så med det har jeg ikke tænkt mig at bruge resten af min aften nu. Jeg kan se det. Ikke hvis mit internet også driller mig nu. Og mega langsomt, så det gør jeg ikke. Den her brød til ris. Jeg kan sætte også være den anden brød, men nu er jeg jo lige i gang med den her. Det var den, jeg lavede. Jeg tror, den her lavede kartoffelmos i går. Jeg skal også bruge min tallerken. Jeg skal se det samme, jeg skal bruge hele tiden. Så bruger den her palet her. Og en kniv og gaffel, så er der noget sæbe på her.
biografen. Så var jeg ved at være der. Nej, men jeg er glad for, at jeg fik... jeg har fået optaget alt det der. Det ligger jo online nu på min YouTube-kanal. Nå, jeg mangler lige et tallerken her. Det ligger jeg jo nu, fordi der er en del af mine, mine videoer på min Mokko-TV. For altid. Så... Yes, jeg, man kan altså godt miste sin YouTube-kanal på en eller anden måde. Man kan jo kveje sig på en eller anden måde, men simpelthen man bliver bandet fra YouTube. Man har jo, det skal man så også tænke på, hvad man uploader til YouTube. Så selvfølgelig alt det der noget med sex og pornografi. Nøgenhed må man selvfølgelig også, men der er også alt muligt andet, sådan noget med racisme og alle mulige sindssyge konspirationsteorier om alt muligt mærkeligt. Og hade mod religioner og sådan noget. Det må man altså ikke på YouTube, fordi så mister man altså sin... den hedder monetarisering, hedder. Jeg skal også tænke på, når jeg laver mine politiske videoer. Hvor meget sådan politisk er jeg. Måske jeg skulle have en anden YouTube-kanal, hvor der ikke er reklamer på. Fordi jeg mister jo min... mine reklamer kan komme af på min YouTube-kanal, så... De hjælper mig jo rigtig meget til penge lige nu, mens min ødelagt er så ødelagt i min økonomi. Så... Yes, skulle min YouTube-penge falde til et stykke under 1000, som 700 kroner om måneden, så er det altså stadig 700 måneden gange 12, der er altså små 10.000. Om så min YouTube-penge skulle falde til 10.000 kroner om året, eller lidt under 10, så er det altså stadig mange penge. Det er jo en hjælp, når man har en lille økonomi, så er det jo meget. Det kan man altså få et flybillet rigtig langt væk. Eller to. Yes. Men jeg skal i hvert fald have det bedre, hvis jeg skal sådan rejse på den måde med fly og lufthavn. Jeg har ikke planer, jeg aner engang, hvordan man forstiller en flybillet. Jeg er godt klar over, at man gør det online på en eller anden måde. Det gør man også med togbillet. Jeg ved dog nok, hvordan man skal bestille en togbillet på DSB, hvordan man køber en togbillet. Jeg tror, man gør det via en app, og jeg tror engang, når man skal vise det togkontrolløren, så viser man det på mobilen. Jeg har ikke prøvet det, fordi jeg ikke købt tog. Jeg har været for mange år væk fra København. Jeg har ikke været i Jylland 25 år, så jeg har slet ikke købt... dengang jeg købte togbilletter for 15-20 år siden, så var det altså på papir og en billetlue. Der er sket en masse der. Så jeg aner heller, jeg kender heller ikke de søgemaskiner, hvordan man søger flybilletter, hvordan man finder bedste priser på flybilletter. Det skal jeg også finde ud af. Der er nogle forskellige søgemaskiner, hvordan man, man skal lade. Man skal selvfølgelig vide, hvor man skal hen. Det er hvad for en by. Og lufthavn. Så skal man også vide sådan cirka hvad dato man skal flyve. Så det der med at rejse, det er jo nok meget med, at man søger og finder en god billig flybillet. Man finder en flybillet til en god pris, eller finder man simpelthen nogen, som sælger nogle flybilletter til en rigtig lav, så rejser man så bare til det land. Så det med at rejse i dag, det har jo noget at gøre med, hvor mange timer man gider at sidde og flyve. Yes, når jeg kommer først væk fra Europa ned i Afrika eller sådan sted, så koster det altså ikke særlig mange penge i en taxa. Så tager jeg bare en taxa fra lufthavnen ind til den by, hvad man gerne kan. Det koster ikke 1000 kroner en taxa eller sådan noget. Det kan da godt være, at det koster på 100 kroner, men taxaen koster jo mange gange mindre end i Danmark. Det kan godt være, at man bliver snydt lidt af en mulighed, men man kan sikkert køre langt for 1500 kroner i taxa i Afrika. Og ikke nok nogle steder, så gider man altså ikke begynde at tage bussen ind til... Det koster 5 kroner for en busbillet, og så koster det 50 kroner for en taxa. Så kører man altså taxa, hvis man er i Afrika eller Indien, og... Bangladesh, nogle mærkelige steder, hvor taxa er en enkelt ting, der koster. Så kører man selvfølgelig en taxa.
Så det er jeg i hvert fald tænkt mig at gøre. Nå, nu har jeg vasket den her op, og den tallerken skal jeg slet ikke bruge. Yes. Men jeg fik optaget en masse videoer i dag, og det kan selvfølgelig virke voldsomt. Så men nu er de uploader, de ligger der. Jeg tror, jeg fik vasket det hele af her. Gaffel, jeg tror, jeg mangler gaffel. Så fik jeg så ikke vasket af. Nej, det er så gået, der er gået 5 år nu. Altså, det må jeg ikke holde mig til. Det er jo Morgan TV's 5-års fødselsdag, så jeg har jo lavet videoer, hvor jeg snakkede om. Det her, der er jo sket noget nyt. Der er gået 5 år. Der er gået 5 år i mit liv, og jeg har jo fået... Jeg har stoppet med at ryge cigaretter, og jeg har en lang pause med at drikke og sådan ting. Men det kan være altså meget hurtigt starte igen med at ryge, så det er ikke noget... Fordi jeg har røget lidt over 2 år, det kan jeg jo gøre næste uge, så drikker jeg mig fuld. Ved du hvad, vi skal simpelthen have sat noget ris over. Vi skal simpelthen også skifte kameravinkel, så simpelthen... Det er jo kameraet bare stå her. Så... Nej, det får lad os nu få sat noget mad over, og så kan jeg spise ind i teltet også og snakke lidt. Så har jeg min aften. Jeg har også tænkt mig at lave en video, der hedder noget med fest på discount. Altså, hvordan jeg kan gå i byen og feste på billige penge ved at selv have min billige øl med, en rygsæk, en køletaske og sådan noget. Fordi jeg er jo på førtidspension, og heller ikke nogen, der forventer, at jeg går i byen og bruger flere tusind kroner, så... Man kan jo sagtens tage til København og så sådan en rygsæk med nogle øl, og så kan man drikke, ligesom man opvarmer til fest. Så når man har drukket 4-5 øl og sådan nogle ting, så kan man gå ind et sted og sidde og give 3 gange så meget for sin øl. Det er også derfor, de unge, de op og ind, de tager byen og fest, så mødes de unge også og lægger en god bund og opvarmer, så de ikke skal bruge en formue til at flække sig fuld. Hvis de laver opvarmningsfeste. Så de sætter sig jo der helt ego ind på et diskotek og sidder og bruger 1000 kroner for at drikke det samme, så de er købt på 100 kroner hjemme. Det er der ikke mange, der gør. Yes, det er kun nogen, som ikke er så smarte, som gør det. Nå, nu klikkede elastikken igen her. Så skal bare lige have skyllet de ud. Og jeg har lavet lidt ekstra ris. Nej, det er fint nok. Jeg har fået lavet alle de videoer i dag. Og det er selvfølgelig voldsomt. Det er jo ikke alle, der lige gider at se 25 nye videoer. Men det ligger der så også. Man kan også se dem... I næste uge, stille og roligt. Der kommer nogle dage, hvor jeg kun laver få videoer, så kan man jo kigge. På det, og hvis der er nogen engang, der er så meget interesseret, hvad jeg lavede, og... Jeg var på tid til 5 års fødselsdag. Så kan de jo se det. Yes, de ligger der jo også om 10 år. Nå, men i lille dag kommer der jo en sikkerhed, så altså, man lægger ikke nogen, der lever evigt. Alle mennesker går i bort en gang. Så i lille dag kommer der altså den sidste video, om man ved det eller ej.
Og det kan så også være, at bliver syg eller et eller andet mærkeligt. Og som sagt, man kan også miste sin YouTube-kanal. Man kan også blive hacket og sådan ting. Der er ikke nogen ting, der er sikker. Så ens YouTube-kanal kan også blive hacket. Og